Skyd du, eller skyder jeg? Du, her. Og du skal bare skyde hurtigt. Okay, hvad gør vi her? Jeg tænker, vi skyder ind herfra, så kan vi jump her. Og så tager jeg 4 walls. Prøv at se her, Kaui. Du bliver nødt til at skyde ind herop. Fordi... Hvad for nogen? Ja, tag dem. Fordi at der er en trap derinde. Jeg har skrevet til de russiske gutter, vi raider. Men jeg fandme Stonewall stod der, jeg har haft med. Fuck det raid, man. Vi kan ikke stoppe nu. Vent. Ja. Bare kop over den her inde bag den her armored dør hernede. Vent lige. Jo, det er den. Tag den. Jeg kan godt stå her, ikke? Jo, det tror jeg. Du skulle have taget begge væk der, Speedy. Det er mig, der... Han er derinde et sted. Han er despawnet. Nej. Han fik 350 gunpowder. Bare tage alle ting, det er sgu... 8K metal over, man. Uh, 3K... Nej, 4K sulfur speedy, se her. Jeg har lidt... Cool oil. Prøv lige, jeg holder vagt. Der ligger en masse lort på jorden. Prøv lige at se hans body, Prøv lige, skal jeg ikke lige skyde ind? Er det ikke bare en zip door? Hvor fanden er jo en kopbold? Jamen, vi skal... Nej. Det der sker nu, ikke? Ja. Den er rød. Op. Byg en buildingplan så. Her. Du har en buildingplan. Bare lige luk af, Speedy. Jamen, en kopbold. Nå ja. Havde han dør på sig, ham der, ikke? Det ved jeg ikke. Kig. Jeg tømmer bare lige lignende, så vi ikke mister noget nu. Kommer ind nu. Hvor er hans lige? Jamen bare, Speedy, bare... Jeg skal bruge den dør, mate. Jeg skal bruge den zip door og en coke lock. Nå, jamen det var det, jeg troede, du havde taget med, fordi så havde jeg jo bare taget det med. Jeg smider det til dig. Jamen. Der er her. Sådan, jeg skal lige hurtigt tømme det her, inden det var ikke... der var bare fucking meget her, der ikke må gå til spilde. Nu har vi det. Nice. Speedy, jeg lægger bare lige alt den her, ikke? Og så kan vi jo bare... Jeg lægger match i den her kasse kun. Speedy, der er meget. Nej, der er også herinde. Jeg lægger det bare lige sådan her, fordi jeg laver lige en lille video af det her, Speedy, så kan vi... Bare lave en kasse mere, hvis du vil det.
Han er polakski. Jeg tror, det er lavet en kasse med. Og ikke meget særlig meget over. Nej, vi kan bruge den her kasse. De der shitty components, dem gider vi ikke have, vel? Så der er ikke nok til, at man gider recycle. Han sidder herovre. Nok til næste cupboard. Hvad hed ham der? Elios. Jeg troede ellers lige, jeg fandt, der var lige 4 boxes heroppe, så tænkte jeg, oh my god. Nice lige med en ekstra checkpoint. Wolfie. Og ja. Der er en armor door herovre, og gulvet er opgraderet herovre også. Har vi en flamethrower dernede? Ja, men jeg er da sikker på, at jeg kan lave en. Der kan der kun wooden, tror jeg der. Og vi brugt kun 8 rockets. Lav du en cupboard? Jeg laver lige det igen. Jeg ved ikke, hvad der skete. Skal vi lave en flamethrower op til? Ja, det tænker jeg lige, vi kan prøve. Men jeg tror, det er cupboards bil. Vil du ikke lave den? Jeg lige vil lave cupboardet. Jo. Nu tager jeg lige et picture af her, hvad fanden vi har fået. Jamen, jeg mangler den der tank der. Q-Sound Mix, this is how you unlight the shit out of it, man. All loot, man. Okay. Det er til pis. Wow, hvor gør lige den der. Har du mere? Nej, der er en lille smule sten, men der er ikke mere loot. Jeg har bare lagt lootet i kassen, så vi lige kan se det begge to. Så vi korter af det, og så sætter jeg en notch back. Vi online med det lige speedy. Jeg er lige tømt det her. Jeg tror sgu ikke, jeg var hjemme. Jeg kan ikke høre følelsen. Laver du en flamethrower? Men hvad skal jeg lave den med? Der. Her. Okay. Der er her også. Den der tank der, den skulle lige køre... Jeg ved ikke lige, hvad mere du skal have. Det må du lige se. Jamen... 100 local fuel, altså. Bare for at lave den. Jamen, du får 100 i den. Du får ikke mere local fuel. Jamen, hvad er det, du vil brænde op til den armor der? Ja, men jeg ved, altså, jeg ved ikke, om man det kan du ikke, det kan du ikke, men vi kan pikke den. Har du en pickaxe? Du går wrong. Nej, men hvis du tager noget træ og metal bricks med, så kan jeg også... Har vi det? Ja, det er dernede. Nej, jo, vi kan lave lidt. Vi kan lave nok. Vi kan lave 2. Jeg har ikke engang building block heroppe, så der må være noget herinde jo. Det er det. Jeg sætter lige en cupboard op, den ligger her.